Jeg sidder her med Kirsten Henningsen, eller Bit Henningsen, og du har jo været med helt fra starten af, fordi din mor og far, Harald og Mina Rik, de startede højskolen i sin tid. Og Bit, der var du jo bare en lille pige. Hvordan var det at være med i højskolens begyndelse? Hvordan blev højskolen rejst? Ja, det var jo i en kontekst der i efterkrigstiden, hvor Apostolsk Højskole blev indviet i 1949, men tankerne var der, og det spirede frem. Og i mange hjerter her blandt lederne i Danmark, de havde også snakket om en højskole, vi vil gerne have en højskole. Og det skulle være en almindelig højskole, ikke noget med en bibelskole selvfølgelig. En rigtig en. Man vil ikke have en bibelskole dengang, fordi på det tidspunkt så var universitetsuddannelsen af teologer, den var sådan, så man i hvert fald i pinsevækkelsen så, at der mange troende, de kom ud og var ikke troende efter deres teol, eller hvad det hedder. Ja. Og far han tænkte så også selvfølgelig på pengene, fordi en statsanerkendt højskole, jamen altså, hvordan i alverden skulle vi få råd til det? Vi hørte jo til en fattig del af befolkningen, og der var 4.000 medlemmer, og samtidig med, så tænkte han på, jamen i Krakkeholm, der har de jo haft en højskole i den svenske pinsevækkelse i, dengang har der været omkring 10 år, hvor alle tankerne kom frem. Men de var jo 100.000 medlemmer, og vi var 4.000. Så det var en ret umulig opgave? Det var en umulig opgave. Ja. Far han manglede altså lidt tro der, til at se det hele, og også betydning. Men man vil jo gerne have også ligesom i Apostolsk Kirke selvfølgelig. Ja. Også, for de var lykkedes med at starte en højskole nogle år for inden. Og far han var også klar over, at så ville vi få flere unge i menighederne. Og det var jo meget vigtigt, fordi jeg så i hvert fald kun små indskrænkede damer, som sad der. Ja. Men det var det nok ikke. Jeg var kun 3 år. Ja. Så du var med der helt i starten, og din far han fik ideen til at starte en højskole sammen med en masse andre brødre også, der bakkede op. Jeg ved ikke, hvor meget. Jeg ved ikke, man bakkede ikke op. Der var bare tanker frem. Jeg tror ikke, det ved jeg ikke, men sådan tror jeg, det har været. Det kan jeg ikke forestille mig, at far han var den eneste. Nej, det var han ikke. Men hvordan begynder det så at blive til virkelighed? Ja, det kom faktisk meget pludselig. Og det var, altså jeg vil lige sige, at det var simpelthen Guds plan det her, at der skulle være en højskole her. Og så at Gud havde bestemt, at det skulle være en højskole, hvor Gud var i centrum, og det blev den også. Det ved vi jo fra den her bog, som en kendt mand har skrevet om hele historien der. Ja. Men den må I selv læse om. Og samtidig med, så ved Gud jo, at han har lagt alle planerne til rette. Han havde forudbestemt, at far og mor skulle lede højskolen, og at far han skulle starte det. Og Gud han havde givet ham nogle karaktertræk, som gjorde, at vi kunne komme igennem med noget, som næsten var umuligt. Med hjælp fra Gud. Ja, han kunne gøre det. Ja. Så der var en stærk overbevisning om, at Gud han var med i det her. Ja, det har der været fra A til Z. Ja. Og det er der stadigvæk fra hans datter. Ja, det er dejligt at høre. Tak for det. Ja, men jeg var kun 3 år, og det var jo, hvad var jeg, 11 år dengang den startede. Så der gik 8 år, hvor det næsten var, jeg følte tit, at far og mor, de var gravide med en lille højskole, der skulle komme frem. Og jeg glædede mig i alle årene til at se den der lille søster, jeg skulle have. Ja. Og lillesøsteren, da vi endelig kom på højskole, jamen så var det stadigvæk den lille søster, det kom an på. Far og mor, de har jo drønet rundt alle steder med mange ting. Og jeg sagde mange gange, jamen altså, Jonna og jeg, min store søster og jeg, vi er jo som det tynde øl her. Ja. Og det nød jeg. Ja. Så kunne jeg få lov til at være mig selv. Så du elskede at være med i højskolelivet? Højskolen var en del af familien, simpelthen. Ja. Nå. Men det var lige en sideting i det. Men jeg var kun 3 år, og jeg kan kun fortælle ud fra min subjektive måde som datter, og i det børnesperspektiv fra dengang, for de 8 år, hvordan det var. Ja. Men heri kan man jo læse ufattelig meget om også alle de andre fantastiske mennesker i pinsevækkelsen, som gjorde noget. Ja. Så det må I gøre. Ja. Men Gud han jo også
plan for nogle andre ting, hvor han vidste, hvordan en evangelist, som lige var blevet forstander på 32 år, og ikke havde penge, der var faktisk huller under sålerne i skoene, som man prøvede, at man ikke skulle se. Ja. Men, og så, ja, han havde en reel eksamen, men det var så det, han havde på det tidspunkt, dengang også. Han læste meget. Han lærte græsk sammen med en eller anden præst fra Randers, som lærte ham det. Så mange af de bøger, vi har stående her bagved, det er jo faktisk også nogle af dem, som din far han har været med til at samle. Og noget af det er sikkert også blevet sorteret lidt ud i, selvfølgelig. Ja, men det er det. Men der er bøger, jeg gav i hvert fald nogen rækker til det på et tidspunkt, og jeg beholdt dem, jeg helst selv vil beholde. Selvfølgelig. Nå, men han skulle have nogle, og hvordan skulle far komme til tro på det? Og så var det, at han fik alt i alt 3 forskellige meget vigtige personer, som hjalp ham igennem, sådan så Guds plan lykkedes i det. Og altså med hensyn til den første, det var Grejsen. Og Grejsen er der mange her, som kender. Der er også mange, som han har kommet med et troens ord til, for han var et troens mand i fantastisk måde. Men for dem, der ikke kender Grejsen, hvem var han, bare lige kort sagt? Ja, det kan man læse om i den her bog her, fra skibsdreng til biskop, om hans liv. Han var 52 år, da han kom her til Randers, hvor det var, vores menighed var også. Han var en trosmand. Efter at have levet ud i alt muligt og prøvet sig igennem i USA, hvor han flyttede til Kansas, hvor der er 2.300 kilometer til New York derfra, ind midt i USA. Der var han så blevet biskop der, superintendent for Assemblies of God, som jo er en pinseretning. Og det kom, den pinseretning, den tror jeg, den kom til at betyde meget i den første tid, også her i Mariager. Nå, men jeg kan huske en prædiken fra ham, og det var, og jeg glemmer den aldrig, for jeg tænker på den selv også en gang imellem. Tro ikke på din tvivl, Leif. Og tvivl ikke på din tro. Nej. Tvivl på din tvivl, og tro på din tro. Der var det, ja. Den der, ikke også? At man ligesom er det, og det kan man jo med Guds hjælp, og ellers kan vi jo ikke nogen af os. Men den anden ting hos ham, det var, at nu starter vi med første øjeblik, men det var sådan, at han blev fars mentor, hans opmuntrer, hans vejleder, hans støtte, indtil 1973. Far havde 3 af de der brede, 10 cm brede, eller hvad det, 8 cm brede, af 4 mapper med brevskrivning imellem dem. Wow. Så han hjalp far igennem, og uden at have sådan en mentorlejr, så kommer det ikke til at lykkes. Jeg ved ikke, om du ved det, jeg kan huske, men der findes faktisk et billede og en artikel i et amerikansk tidsskrift fra Assemblies of God. Man kan gå ind og se det på deres digitale arkiv, hvor der er en artikel om Grejsen og hans betydning for højskolen, og hvordan der er blevet startet en højskole her. Jamen, det må jeg se så den er god nok, det du siger. Det passer, hvad du siger. Og det var det, og det vidste jeg ikke også. Han skrev jo også kort til mig i alle årene. Jeg tror, jeg havde sådan en stabel af kort, som jeg desværre engang smed ud også. Men jeg har også brev fra ham, ikke også? For sådan var han, og sådan var han mod alle dem, han var i nærheden af. Så ja, det var lige Grejsen, som kom. Og hvordan kom han? Han kom ind til... han skrev et brev, at han gerne ville besøge vores menighed i Randers, fordi det havde... men han kom fra Laurbjerg, og der var han så blevet skibsdreng, fordi det var familien derfra. Og han skulle hjem og besøge sin familie for første gang, og så skulle han ind også og se pinsevækkelsen. Så derfor så sendte Gud ham faktisk ind til Randers. Og da han så det, så kunne han se, at der var 20 mennesker den aften der til et bønnemøde eller noget. Og alle, de havde jo travlt med at bygge en ny sal, det vil sige grave en kælder ud, så der kunne blive en sal, som var bedre. Far brød sig ikke om, at der skulle komme sådan en dansk-amerikaner, og han kom jo i fint tøj, og hans familie var med, og med kamera, jeg ved ikke hvad. Men han så det, og med det samme så han, at der ikke var mange unge, og han så, at de skal have en bibelskole i Danmark. Det har de brug for.
Og far havde jo selv i lange tider også gået med den tanke, at vi skal altså have nogle flere yngre præster til, forstander hed de dengang. Jeg ved ikke, hvor gamle de var, og for mig så de altså gamle ud, alle de andre. Men der var far på 32 år, så var der Friberg i København, Taborg København, som var noget 10 år yngre måske, meget yngre, tror jeg. Men ellers så var det bare gamle forstandere, som kunne have været mine børn. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor gamle de er. Nogle af dem var ældre, ikke også? Ja. Men der skulle nogle flere unge til, og det var jo så soleklart, der skulle det. Så det var en af visionerne bag Mariager Højskole? Det var Mariager Højskole, det var de unge, og det var forkyndere. Ja. Det var det, der var. Og det var det, far han gik efter hele vejen, at det var det, der skulle. Men det kunne kun, så koblede han det jo sammen med højskole. Ja, og sagde, at det kan kun gøres sammen med en højskole. Og det var da også Guds måde at tale til ham på, tror jeg. Ja. At han lige fik det der koblet sammen. Ja. Og det var det, der hele tiden det handlede om. Ja. Og så gør det sådan, så det ikke var noget som helst ulovligt i det. Det har min far heldigvis også lært mig. Vi skal ikke gå på kompromis med, hvad kan man og hvad kan man ikke. Men, så hvordan skete det så det her med, at der var nogle folk i Folketinget, der var involveret i højskolens opstart og var med til også at skubbe det i gang? Ja, at far han skulle lave en ansøgning, og det var vel til Undervisningsministeriet, tænker jeg. Ja. Men der var jo også det, at der skete det, at far han var inden det. Der skete der det, at det var i 47, Grejsen var der første gang, og så i 1950, så ville Grejsen have, at far skulle kunne se, hvad det var, der skete, ved at have en bibelskole. Ja, ja. Og han inviterede ham over til USA. Der var også meget, jeg kunne fortælle der. Ja. Men i hvert fald, da han kom hjem, så vidste han bare, at vi skal have det. Ja. Sådan der. Så den her rejse til USA, den har jeg også læst om i den bog. Den var med til at inspirere. Ja, det var den. Ja. Og så skulle han starte på at få... men så derover, der havde de så bestemt sig til, at de ville samle ind, så far kunne få en bil, så han kunne køre rundt i hele Danmark, i stedet for at finde nogle togafgange og ikke engang have penge til billetten. Ja. Og så kunne han komme rundt, og så skulle han informere og opmuntre og sætte dem, danskerne i brand for at få en højskole. Ja. Og samtidig med, så skulle han have de unge til, og det var fattige unge, som han skulle have til at kunne komme på højskole. Ja. Så det talte han meget for der rundt omkring. Det var en af tingene, og så var det netop, hvordan kunne man blive en statsanerkendt højskole. Ja. Og der var det, han sagde så mange gange, når han kom med, og der kom jeg, en ung forstander, som mange troede fra en sekt, ikke også? Og jeg kom op ad trappen op til Folketinget, af den lange trappe med huller under skoene, og skulle ind og så mødes med dem der. Og så stod der en dag, der stod Gustav Petersen op øverst på trappen, og så gjorde han sådan, da han og ventede på far, og så da far var halvt op, så sagde han, velkommen. Aha. Og det gjorde, at far han fik mod på det. Ja. Og sådan noget gjorde, at jeg må sige, at Gustav Petersen var den, som var med til at sætte far fremad, være udholdende og så videre. Ikke også? Ja. Og med hensyn til bilen, så var det jo sådan, at 14 dage siden, så kommer der også et brev fra efter alt det bilshalløjse. Der fik han, det tog jo ikke 14 dage så at få bilen bagefter. Det gik hurtigt. Ja, det gik hurtigt efter de der 2 breve, der jeg lige har nævnt. Ikke? Så bilen med indsamlede midler fra USA, og så at det kom igennem og kunne købe den. Ja, det var jo ikke et bilsalg. Ja, altså, det betød selvfølgelig meget for, hvor meget tid han havde far. Ja. Han skulle jo ikke andet end det, vel? Nej. End at få tilladelse til en statsgodkendt. Han skulle også lige, finde ud af, hvem skal der være lærer på skolen, og hvad skal jeg undervise i, og jeg skal lige finde ud af alle de ting der. Ja. Men der var så det, at Grejsen, han havde så også fundet ud af, at nu skal hele familien herover igen. Ja. For far, han kunne se, at far han trænger til en pause. Og vi tog faktisk afsted lige efter grundstenen blev lagt, hvilket kunne tænke, hvordan kan han finde på det? Ja. Lige hvor alt det der var i gang. Og det var i 1954. Det er lige da grundstenen blev lagt, ikke? Ja, det var det. Så der var vi så fra efteråret 54 til foråret. Og det var ikke bare med, at vi tog afsted med Atlanterhavsdamperen.
fra København, og så via 4 byer i Norge, og så over til USA. Det tog 11 dage. Og Greisens var så opsat på det. Så han skrev et brev, som jeg også har liggende før, og det var, at han skulle have at vide, som I også kan se derinde, et brev, hvor der er en forskellige tegninger. Vi skal se den her tegning her. Prøv at fortælle om den tegning. Det er Greisen, der har lavet den til dig. Han lavet en masse andre. Men der var jo også et brev. Der har han forskellige skikkelser. Det kan I jo også se, for det ligger samme sted. Det ligger på bordet her også, ja. Men inde i brevet, der står der netop, at han vil gerne have at vide, hvad vi har med af bagage. For sagen var den, at ham og så fru Greisen, de vil køre de der 2.300 kilometer fra Kansas og til New York, for at tage os imod os der. Og med 6 personer i en god bil, trods alt, 2.300 kilometer og for meget bagage. Så det var noget, I var på der. Ja, men han skrev netop om det. Han ville lige sørge for, at vi ikke havde for meget bagage med. Så sådan var det. Greisen, ham glemmer jeg aldrig, og jeg ved, der er mange her, som heller aldrig glemmer ham for nogle ting, som han har gjort. Ja, han har opmuntret rigtig mange. Se, det var så højskolen, og så var det så, at vi kom også til indvielsen og så videre. Det kan man jo også prøv at fortælle lidt om, hvordan var det så i årene, når efter indvielsen og være her i Mariager? Og I boede jo her på skolen. Vi sidder faktisk lige nu i nogle af de lokaler. Er det en lejlighed, I har herinde ved siden af? Ja. I den der fløj, når man kommer ind, så er det så højere. Der boede vi sådan der. Altså, vi havde soveværelser, så et værelse til Jonna og jeg, og der var badekar, du. Det var ikke sådan, som vi havde prøvet før. Et toilet, ikke? Og så stue, som der har været kontor og alverdens ting, hvad jeg brugte det til. Men jeg var der ikke så mange år. Jeg fik et værelse ovenpå, for det kunne far godt se, at det var bedst for os alle sammen, at jeg kom der. Og jeg havde jo nogle fantastiske år der, vil jeg sige, altså på alle måder. Men altså, hvordan var det for dig som barn at være her på højskolen? Det var det mest fantastiske. Man kan ikke få en bedre barndom. Nej. For med nye mennesker hver gang, nye venner, og der skete altid noget, og så videre. Og far og mor, jeg var så glad for os, de tog så godt af højskolen. Altså, det var jeg jo hele tiden. Og der var jo både sommerskole og vinterskole og kurser indimellem. Kan du fortælle det var der. Ja, altså, det begyndte allerede fra den første sommer efter højskoleopholdet der. Man havde det sådan, der skulle være 40 elever. Der var 39 elever for at få det budgettet til at hænge sammen. Men de havde så også fundet ud af, at vi bliver nødt til at have en ungdomsskole, hed det dengang. Det var ligesom en efterskole, ikke også? Om sommeren. Så der var 5 måneder om sommeren, der var efter ungdomsskole, og 5 måneder om vinteren, der var højskole. Der var landmændene og sådan noget, de havde fri fra arbejde nok. Jeg tror, det var det, der gjorde tanken dengang. Og så, når det så ikke rigtig heller kunne hænge sammen der, så tog man jo også kurser i foråret og i efteråret. Det var også der, jeg var med til at gøre hovedrent. Men vi havde så nogle 14-dages kurser, tror jeg det var, for ældre og fra alle mulige forskellige, ikke også? For netop at holde det hele gående. De havde ikke så meget ferie. Nej. Og altid var de ude. Og altid var det sådan, at den der udholdenhed, den fortsatte. Så hver år, når vi var ude, det er noget af det, jeg husker. Det var selvfølgelig fællesskab, alle de gode venner. Og der var mange andre ting i det. Hvordan det rent åndeligt gik, så var det jo med, at allerede fra første år, så var der noget, som fik kaldet til at gå i tjeneste. Flere af den. Andet år var det Alfred Lorentzen. Og det var faktisk noget, som far, Alfred, han kom og besøgte os faktisk hvert år. Og far var så glad. Han var så glad for at se sådan hvad der skete der. Og det var bare lige en. Der er jo mange. Og den ting af det, som var fars, det var simpelthen fars drøm, og målet, det er, at vi skal få unge forkyndere.